Vi skal snakke lidt om længde og areal og rumfang. En længde, det tegner vi som en ret linje mellem to punkter. Og den kan vi så måle. I det her tilfælde er denne her 5. Hvis vi skal have et areal, så skal vi også have en ny retning. Vi har stadigvæk denne her side, der er 5, og denne her, den er 3. Og arealet, det kan vi dele vores lille rektangel op i en masse små felter, 1 gange 1. Hvis vi skal finde arealet, så kan vi enten tælle de små kvadrater, eller også så kan vi sige 5 gange 3. Det er 15. Så går vi videre til et rumfang. Vi har stadigvæk vores rektangel fra før. Den er stadigvæk 5, og den er stadigvæk 3. Og så sætter vi en lille dimension ekstra på her. Den er nu 2 bred. Nu kunne jeg give mig til at tælle alle mine små cubes, men jeg kunne også bare sige, at mit rumfang er 5 gange 3 gange 2, som er lige med 30. Jeg kan jo bygge den i centicubes, så kan jeg jo se, om det er rigtigt.